Ved Kimmerslev Sø på Sjælland bor Poul Hansen. Allerede i 1976 startede han det kendte økologiske firma Søbogård. Dengang var økologien dårligt opfundet, så Poul Hansen startede som biodynamiker. Der var ikke noget, der hed økologi på det tidspunkt der. Så i bedagede øjeblikket, så siger vi, det var os, der opfandt økologien. Og det startede med honning, og så blev det så til saft og marmelade. Og nu har vi jo så også spiritus og hvad ved jeg. Det er ligesom i USA, hvor man startede med at gå med aviser, så startede vi med et bihus. Det startede med bier, men i dag er der mange forskellige produkter på hylderne. Et af dem er saft fra hyldeblomst. En gang vi skulle på Skanderborg Festival, så fandt vi ud af, at hvis nu vi lavede noget hyldeblomstdrik, så kunne vi jo sælge det derovre. Så vi lavede en mælkejunge fyldt med hyldeblomst og tog på Skanderborg Festival, men det viste sig, at de ville hellere bruge vores sømbræt. Så vi hældte en helt jungefuld hyldeblomst ud, men vi var alligevel så optaget af det, så vi begyndte at lave denne hyldeblomstdrik, som var en opskrift fra Bornholm, fra en nabokone. Og det, der så skete, det var, at når hylden blomstrer, så skal du jo plukke hyldeblomsterne, men det er også der, du har mest travlt med bierne. Så vi nedtrappede bierne, og så plukkede vi hyldeblomster i stedet for. Så den dag i dag bruger vi jo flere tons hyldeblomster i vores produktion. Hyldesaften blev altså alligevel en succes. Den blev efterfulgt af gin, vodka, rom og forskellige slags brændevin og krydderstapse. Vi har 6-8 forskellige slags. Der er jo noget med kommen og noget med, der smager lidt hen af stjerneanis og så videre. Så der er lidt for enhver smag. Det er Christian IV's mavebitter efter gammel opskrift. Og han var jo en habil dranker, Christian IV. Så efter en våd aften, og han skulle op på jagt om morgenen, så for at få gang i korpus, så tog han lige en dram af denne her. Men hvad går Poul Hansen efter, når han skal finde et godt økologisk produkt til Søbogård? Det skal jo også være noget, vi selv kan lide. Det har sådan set været den eneste rettesnor, det er, at vi laver kun ting, vi selv kan lide. Så der kommer hele tiden nye produkter. Det gør der. Så vi sker nok det næste. Må det ikke? Det kan man da håbe på. Om ideen og formålet med økologiske fødevarer, siger Poul Hansen. Det er jo, at man prøver at være lidt ansvarsfuld over for naturen og jorden og så videre, ikke? Og prøve at producere fødevarene på den bedste måde, og så vi også får det bedste produkt ud af det. Til gavn for både dyreliv og selv.